Det er jo en klub, som har gennem årene bevist i mængden af fusioner, at det virkelig er en klub, hvor tæthed, som jeg har oplevet det i hvert fald, betyder rigtig meget. Tæthed mellem ungdom og senior og anden hold og første hold og unge og gamle i det hele taget. Og derfor så er det jo en kraft, som man kan mærke som modstander, når man kommer hen, men også som man kan mærke, når man bevæger sig rundt i København. Altså, der er et samlingspunkt i den vestlige del af byen. Det er selvfølgelig billigt for mig at sige nu, men jeg vil gerne dokumentere, at jeg har sagt det gennem de sidste mange år, måske 25 eller 30 år, jeg har været i fodbold, nemlig at de bedste fans i Danmark, de findes her på stadion. Og nogle af de største oplevelser, jeg har haft, både som tilskuer, men også som fodboldtræner og spiller, de findes her på det her stadion. Jeg har prøvet at vinde her også, hvor publikum stadigvæk gav den så meget skrald, så vi som hold, der var ved at vinde, tænkte, hvad fanden? Har de ikke opdaget, hvad der står, eller er vi alligevel ved at tage, fordi det, de leverer fra tribunen, det tyder på, at de har kræfter i 95 minutter. Og det betyder meget for både medspillere, men også for modstanderne. Der har været en årrække med lidt udsving, og jeg synes, det jeg så også som modstander i sidste år, efter den første sæson, som virkelig var at redde stumperne for 2 år siden, så sidste år synes jeg faktisk, at jeg så et hold, der fortæller hele historien om, hvordan det er at være fodboldhold, nemlig med ups and downs og alligevel holde sporet i, eller næsten i sporet, og derfor også sikre sig en meget, meget flot tredjeplads, som er flot, fordi det ikke har været den nemmeste sæson at spille, og en måde at spille på, som heller ikke er den nemmeste. Og derfor så synes jeg, det var meget imponerende at være holdet noget at præstere. Jeg håber meget på, at vi kan få en kontinuitet, som gør, at alt det arbejde, vi ligger i det uden for banen, men især også trænerne på banen, det får lov til at blive og være en del af hverdagen. Nu vil Thomas være med til at skulle sætte grænsen for, hvor meget sparring han ønsker. Men ligesom alle de andre, der sidder på tribunen, så vil jeg også sidde og holde øje med, hvad der sker, og være frisk med et bud på, hvordan det opleves, når man sidder udenfor. Og derfor kunne stille spørgsmål, som en træner vil kunne forstå. Men det er Thomas, der træner holdet, og det er ham, der helt enrådigt bestemmer både, hvem der spiller og hvor der skal skiftes. Og jeg er kun med som et værktøj, der kan hjælpe ham og truppen med at være bedst rustet til opgaverne. Og jeg har oplevet, at Thomas han er lige så indstillet på, at det skal blive godt igen med hans nye makker her. Og i øvrigt så synes jeg, det var en fantastisk modtagelse fra alle, som jeg nåede at møde i klubben her i går. Det var en sjov start. Hele masterclass-projektet er jo, og hele Brøndbys tradition for at være talentudvikler, er jo med til at gøre mit job rigtig, rigtig spændende. Jeg synes, det er virkelig, virkelig godt set, og jeg tror også, at det er det, der skal give os styrken, og kontinuerligt styrke de næste mange år. Og talenter er jo mange ting. Altså man kan spille og vinde på mange måder, man kan også være talent på mange måder. Men jeg har endnu ikke set et talent, der ikke skulle kunne overvinde forhindringer. Det sjove er, at folk de snakker altid om, at de vil have vindere. Nogle af os har også prøvet med til at vinde, når det bare gik af sig selv. Men overvindere, altså nogen, der er i stand til at sætte sig ud over dårlige dommer, dårlige baner, holdkammerater, der ikke altid rammer, og modstandere, der er bisset, de har chancen for også vedvarende at være talenter. Uanset om det er en kæmper, en sprinter, en dribler. Hvis ikke de har den egenskab, så bliver de ikke topspillere. Og det synes jeg er værd at huske. Og derfor så tror jeg, at alle talenter skal glæde sig og kyste lige panden, når de får en modstand, en modgang. Fordi det er først det, at de tager det næste skridt over til at være en etableret spiller. Og der er jeg fuld af fortrøstning for, at vores setup det tilbyder vores unge spillere forhindringer nok til, at de også kan vise, at de kan overvinde.